Jeg synes, at ideen med en rockmuseum er en strålende idé. Jeg kan godt lide en samfund, som kigger til fortiden og ikke kun fremad. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi holder af vores fortid, og vi respekterer nogle af de kulturelle indsatser, der bliver lavet af forskellige mennesker i forskellige områder. Og like it or not, rock and roll er en meget stor og betydningsfuld del af vores kultur i dag. Ever plans a motor west? Jack ain't my way. That's the highway, that's the best. Der er selvfølgelig en stigende interesse for guitar, og det vi kalder for vintage og overgangsguitar, og det må være plads på den rockmuseum for nogle fede spader indimellem. For det er mange mennesker, der godt lide at kigge på sådan nogle ting. Get your kicks on Route 66. Der er en ting, jeg synes er meget vigtigt med Rockmuseum, og det er sådan, at vi har i Danmark nogle rigtig gode musikere og nogle kunstnere, som har lavet plader for 35 og 40 år siden, som sprang ud i en kulturform og en musikmiljø, som de ikke kendt til, fordi det er i virkeligheden amerikansk folkemusik i bund og grund. Og det har lavet den om til at være dansk folkemusik også, og den blanding af kultur, synes jeg, er både spændende og meningsfuldt. Og det er derfor, jeg synes, det er rart at vide, at det kommer til at være en rockmuseum, hvor de mennesker får plads. Selvfølgelig enhver sammenligning af Danmark med Amerika er håbløs, men i Cleveland, Ohio har vi en rockmuseum, det hedder Rock and Roll Hall of Fame, hvor der er mange forskellige ting, der er on display, så det hedder, og der er billeder og indspillinger og gamle bånd og guitar og kostymer og alt muligt andre ting, og den er en stor turistattraktion i Amerika, især hvis man regner med det er Ohio. Det er ligesom at være i Herning. Love is not and not fade away. Not fade away. Tak skal I have for at sætte god aften. All right.